Hver sjette børnehavebarn har oplevet at få skældud, hvor en voksen i børnehaven har råbt vredt af dem. Det viser en ny undersøgelse fra Børns Vilkår. Ifølge organisationen kan det være et problem for børnehavebørns trivsel, da de bliver utrygge og får svære ved at knytte sig til de voksne. Skældud påvirker også børnenes indbyrdes relationer. Halvdelen af de børn, der har oplevet at blive råbt af, mange gange oplever i højere grad ikke at måtte være med i lege i børnehaven. Nogle af børnene i daginstitutionen Stenurten fortæller her, at de bliver ked af det, når de bliver skældt ud. Hvis en gjorde noget, man ikke måtte, så var det, man fik skældt ud. Som at slå eller rive eller... Og hvordan føles det at blive skældt ud, ved du det? Sådan en ked af det føles. Okay, forstår. Ved du, hvorfor de voksne nogle gange skælder ud? Ja, fordi at det er sådan, fordi at man har gjort noget tavligt. Og Katrine, hvad gør du i forhold til at prøve at begrænse, hvor meget du skiller ud, når du er her i børnehaven? Jeg prøver jo. Vi har nogle rigtig gode relationer til børnene. Og det gør jo, at man kan sige noget til dem, så de forstår, hvad jeg mener. Og så man ligesom kan forklare dem, hvorfor man bliver vred over noget. Og det har jeg indtryk af, at det forstår de faktisk godt. Altså, at hvis jeg bliver skrab over et eller andet, så forstår I faktisk godt, hvorfor jeg bliver skrab. Og hvis ikke I forstår det, så siger jeg det til jer bagefter. Jeg forstod det godt, hvorfor jeg lige blev sådan lidt skrab der. Eller er det rigtigt, eller er det forkert? Hvad siger du, Ej? Rigtigt. Har du oplevet, at Katrine er blevet lidt sur en gang imellem? Nej. Nå. Har du prøvet, at der er en voksen, der blev sur på dig? Hvordan var det? Ikke særlig sjovt. Okay. Hvad er det, der ikke er så sjovt ved det? At man kan blive ked af det, når det sker.